Vi filmer. Nu skal vi til det. Endnu en update omkring Dominance Fighting Championship. 21. september i KB-hallen. Dominance Fighting Championship. Hvad venter der os? Jeg hedder Marco Madsen, jeg er founder, og jeg er præsident i Dominance FC. Og jeg er stolt over at annoncere, at vi indgår i samarbejde med Pluto TV. Vi kommer simpelthen til at vise stævnet direkte fra KB-hallen den 21. september. Live, ikke bare i Danmark, ikke bare i Norden, men i hele verden. En af de ting, jeg har været ude at sige, det er, at jeg ønsker at skabe en europæisk version af UFC. Jeg ønsker at bringe Las Vegas-værdige shows til Europa. Og en af de ting, der gør Dominance Fighting Championship anderledes, det er, at vi har valgt at lave vores egen tv-produktion. Det vil sige, at vi har simpelthen vores egen executive producer. Vi har vores eget produktionshold. Vi laver et helt tv-produkt bygget op omkring Dominance Fighting Championship. Det tv-produkt, det kommer altså til at ligge på Pluto TV 21. september. Bliver vist direkte live fra KB-hallen. Vel og mærket gratis. Det er banebrydende. Og jeg glæder mig utrolig meget. Det er vores eget show. Det vil sige, det er undertegnet. Det er præsidenten, der har ringet over til USA og spurgt om Henry Cejudo, olympisk mester i brydning, double divisional champ i UFC, kæmpe profil, træner for John Jones, har hjulpet Korean Zombie, altså listen er lang, men Henry Cejudo kommer til København den 21. september, lander selvfølgelig lidt før, og så står han for at kommentere hele vores show. Det vil sige, Dominance Fighting Championship får allerede fra dag 1 et engelsk kommentatorspor. Nej, vi kommer ikke til at køre med et dansk kommentatorspor. Og det er en beslutning, vi har truffet. Jeg har jo tidligere været ude at sige, at Christian Colombo, undskyld Christian, men jeg snupper hellere et tørt stykke knækbrød, end at lytte til Christian Colombo, der kommenterer UFC. Jeg gider det ikke. Vi kører et engelsk kommentatorspor fra dag 1. Vi hiver Henry Cejudo over. Jeg har 2 andre kommentatorer, også engelsksproget, eller i hvert fald engelsktalende, som kommer til at tage alle jer seere igennem vores event. Det der er min vision, det er at skabe en europæisk version af UFC. Det er at bringe Las Vegas-værdige shows til Europa. Det kommer jeg til at lægge mig i scenen for at manifestere. Jeg håber, at der venter et show, der er pakket ind nøjagtigt, som var det UFC. Der venter derudover også et tv-show, et tv-produkt, hvor I forhåbentlig sidder derude og er i tvivl om, hvorvidt det faktisk er UFC, I kigger på. For det er en UFC-produktion, jeg har bedt mit hold om at lave, og det er det, jeg håber, vi rammer. Det her det er det første stævne. Visionen er stor, drømmen er stor. Jeg er med på, at Rom bliver ikke bygget på en dag, men der venter et brag af et show. Og 14 kampe, simpelthen intet mindre, er der på tegnebrættet på nuværende tidspunkt. Kæmperne vil jeg gerne have lov til at gå igennem en for en, men allerede nu kan jeg sige, at der venter nogle rigtig spændende kampe. Matchet meget, meget jævnbyrdigt. Et godt mix af danske kæmpere. Med respekt for, at Dominance FC starter i Danmark, har det selvfølgelig været mig påliggende at få mange dygtige danske MMA-kæmpere, som jeg tror på, vi kan bygge op og faktisk sende videre ud i Europa med den rigtige branding. Naturligvis under forudsætning af, at de går ind og leverer sportsligt. Men der kommer altså også masser af nordmænd, masser af svenskere. Jeg har endda Afrika på kortet. Ja, mine damer og herrer, der kommer simpelthen en kæmper fra Marokko. Jeg har måttet sige nej til Thailand. Jeg har også måttet sige nej til USA i denne omgang. Ali Abdelaziz har været rigtig god ved mig. Har sendt nogle super spændende kæmpere. Det kan være en anelse svært at matche en 12-1 fra Dagestan lige her nu. Men der skal vi nok komme hen. Men jeg har altså måttet tage et hensyn, der hedder, at det selvfølgelig skal være kampe, der er matchet jævnbyrdigt. Men vi kan altså forvente masser af nordeuropæiske kæmpere til at starte med. Der venter et sindssygt show. Jeg glæder mig til at dele det med jer alle sammen. Som altid, stil mig gerne nogle spørgsmål. Hop ned i kommentarfeltet herunder. Stil nogle gode spørgsmål. I må også gerne stille nogle dumme spørgsmål. Findes ikke, har jeg hørt. Subscribe, like, gør hvad I kan. Jeg håber, I er med til at få det her til at vokse. Være med til at skabe noget unikt, noget stort. Det vil jeg i hvert fald gerne. Dominance Fighting Championship, mine damer og herrer. 21. september
i KB-hallen bliver altså vist på Pluto TV. Kan I have det godt, indtil vi ses igen? Fuld ild derude. Giver vi den gas? Gør jeg sat med.